I anledning af 75-året for 2. verdenskrigs afslutning vil jeg godt gå en tur med jer rundt omkring på Assistentkirkegården her i Nyborg. På den her kirkegård, der ligger der både begravet danske modstandsmænd, engelske piloter, tyske soldater, tyske flygtninge, russisk krigsfange. Og den her gang, der vil jeg godt vise jer de tyske marinesoldater. Hernede, der ligger der en del tyske marinesoldater. Største delen af dem, de dør på den samme dato. Den 4.12.1939. Og der vil nogen måske tænke, hov, i 39, der var Danmark ikke en del af 2. verdenskrig. Og det er rigtigt nok. De her soldater, de drukner i Store Bælt, ved deres skib bliver sunket. En anden dato, der er værd at bide mærke i, det er Hubert, der dør den 29. august 43. Han falder i ildkamp her i Nyborg.